3, 2, 1. I denne video der vil vi vise jer, hvad der er forskellen på, om man får brunet eller kogt. Hvordan man laver de perfekte ovnstegte rodfrugter. Og så hvad der sker, hvis det går helt, helt galt med frityreolie. Bare kig med. Så er der bare grøntsager. Prøv at se her. Jeg har en hel gryde fyldt med alt muligt godt her. Lad os prøve lige at fange. Jeg tror, det her er en lille pastinak, ikke? Kom yes. Her. Det er jo bare lige sådan en kogt grøntsag, ikke? Det er meget hyggeligt. Ikke? Altså, det ser jo ikke sådan vildt spændende ud, men altså, man kan lige prøve at smage og lige se. Hvad kan det, ikke? Jeg tror, hun bare ikke så meget. Nej, det er det. Det kan være. Altså, og, men det smager jo af... Jeg synes faktisk, at det smager jo ja, hyggeligt nok, ikke? Ja. Men det er jo ikke meget, sådan, det smager. Ja, man har det er ikke, det er en smagseksplosion. Man har ikke sådan en bumpen over det, vel? Det har man ikke. Hvis du skal have sådan en pastinak her til at smage af noget, hvad er så kokketricksene? Jo, altså jeg tror, at det der med, at man steger, pandesteger, ovnsteger, råsteger, altså man vil jo gerne have noget af det der lidt bruning på, ikke? Og så ja, er der jo naturligvis masser af krydderier, der også kan hjælpe til. Men altså... Men selve pastinakken kan komme til at smage noget ved bruningen. Ja, det er i hvert fald det, ofte det, man som kok siger, at det er den vej, jeg går. For at ja, få lidt mere fart på, ikke? Ja, så har vi en udfordring til dig. Ja. Vi vil have de perfekte, ultimative, sublime ovnpastinak-fritter. Ja, okay. Fordi jamen, så, lige ud af den vej. Så kan vi nemlig lige gå ud og lege en lille smule med, med de her pastinakker, og lige lege en lille smule med frityren, og kigge på det her bruning. Så en snupper lige... Okay, fint. Ja, du skal lave i ovnen. Vi går ud og lege med frityr. Ja, ja. Det tænkte jeg nok. Held og lykke. Ja, tak. I skal ikke have mere kogt med? Nej, nej. Nå, okay, fint. Godt. Jeg vidste, de ville tage alt udstyret. Så når man skal lave de perfekte rodfrugtsfritter, så skal man først vælge sig nogle rigtig dejlige rodfrugter. Og jeg har lidt gulerødder, så tænker jeg, at jeg tager sådan 3 stykker. Jeg skal cirka, hvis man skal lave til 4 mand, så skal man cirka bruge 1 kilo, ikke? Så sådan 3 der, og så lidt pastinak og lidt persillerod, der tager også 3. Og jeg tror, jeg tager 1/4 knoldselleri. Og det skal naturligvis alt sammen lige skylles af, før vi rigtig kan bruge det, ikke? Det ryger jeg altså over i vasken, og så tager jeg lige 1/4 af den her. Sådan der. Så skal der vaskes. Hvis du gerne vil se lidt mere grundigt, hvordan man ordner pastinak og gulerod til sådan nogle rodfrugtsstave til rodfrugtsfritter, så tjek vores GoCook-video. Der ligger masser af tips og tricks derinde. Så har jeg fået arbejdet færdigt. Jeg har prøvet at ramme sådan, så tingene har nogenlunde den samme tykkelse. For så bliver de jo samtidig færdige. Det er lidt smart, ikke? Nå, men det skal jo være de perfekte rodfrugtsfritter. Så der er altså flere tricks, man skal igennem. Man tænker måske bare lidt olie og salt på direkte i ovnen. Ja, så bliver de ikke perfekte. De skal faktisk lige koges lidt først, eller blancheres, som vi kokke kalder noget, når man koger noget i ganske kort tid, sådan et par minutter bare. Hvis vi putter dem bare i ovnen direkte, jamen, så kan de indeholder jo rigtig meget vand. For eksempel sådan en gulerod her, den indeholder 90% vand. Så hvis det bare fordamper, så bliver det bare sådan noget tørre og kedelige rodfrugtsfritter. Og klart, de skal være sådan lidt sprøde og lækre, men de skal også være saftige. Så hvis jeg koger dem langsomt op, eller blancherer dem, som vi gør nu her, så udnytter jeg faktisk det, at der findes noget, der hedder pektin inde i de her rodfrugter. Og pektin, det bliver faktisk stærkt af at blive varmet langsomt op. Og når det bliver stærkt, så holder det fast i en masse vand. Og det vil gøre, at når jeg så putter det oven og bærer det færdigt, jamen, så holder det lidt på noget vand og er saftigt og lækkert. Whips. Så skulle det være blancheret her. Det vil sige, at de er jo ikke kogt ud eller noget. Det er bare lige stille og roligt et par minutter, 3-4 minutter, hvor de lige står og simrer. Og så færdig med det. Så tager jeg lige gryden forsigtigt herover. Til mit dørslag her i vasken. Og hælder lige forsigtigt også her. Så det ikke sprøjter op på mig. Så de skulle meget gerne stadig være sådan rimelig faste. Når jeg prikker til dem her. Ja, ja. Der er ikke noget. Det er så fint. Godt. Mens de lige står og damper lidt af, så er jo en rigtig fed ting til sådan noget ovenfritter. Det er jo det der, kender man det, pomfritkrydderi, ikke? Altså det der, hvor at man har sådan krydderier på, der den giver det noget ekstra. Så altså ikke bare salt, men salt med mere smag. Og man kan jo købe sådan noget her og bruge, men man kan også blande det selv. Og jeg har lavet mit eget pomfritkrydderi, så bliver det sådan lidt 100% din egen ting, ikke? Og man får nogle gange brugt nogle af de der lidt sjove krydderier, der står sådan lidt bagerst i skuffen, kan være det skægt, ikke? Men altså man kan bruge sin yndlingsting. Paprika, det er sådan lidt altid noget, som egentlig er med sådan noget pomfritkrydderi, krydring, sådan noget der. Så paprika er en god ting. Så er der noget, der hedder løgpulver. Det giver også en rigtig god smag, en lille smule af det.
Så noget, der hedder hvidløgspulver. Det kan også være rigtig fint at putte i. Lidt salt, lidt peber. Der kunne også være en lille smule chili i, for eksempel, som jeg synes, det kunne være sjovt. Lidt timian måske eller andet. Altså sådan lidt, hvad du synes, det kunne være spændende for krydderihylden. Og bruge lidt og lave det sådan lidt funky. Så må du så eksperimentere dig frem til din helt egen, 100% din egen, perfekte pomfritkrydderi-ting. Jeg bruger i hvert fald min egen her. Dufter også her godt. Det gode ved, at de står og damper af her, og man er i gang med at lige forvente dem lidt, det er, så bliver de tørre, så skal jeg ikke stå og dupe dem med det viskestykke, men det er altså ret vigtigt, at de bliver sådan ret tørre. Det gør det jo bare helt automatisk ved at stå og dampe af her. Jeg tror faktisk, de er ved at være rigtig fine. Det er perfekt. Så nu vil jeg lige tage en lille pose. Skal vi tage det her? Der. Og putte dem i. Og så give dem et pomfritkrydderi og lidt olie. Der var det. Fordelt. Perfekt! Og nu kan godt være, som om det er lidt voldsomt at tage to bageplader, men det er fordi, det er, når man skal lave de perfekte rodfugtsfritter, så må de altså overhovedet ikke ligge oven på hinanden eller i lagen. Eller sådan. Der skal være lidt afstand, og det skal ligesom være sådan, så der er plads til, at tingene kan få dampe væk og stege ordentligt. Det kan det altså ikke, hvis det ligger i lag. Nu ser jeg bare lige, om det kan være på en, men det tror jeg altså overhovedet ikke, det kan. Ej, det bliver altså på to. Det bliver på to. Åh, hvor dufter det godt. Og så er det altså ud at fordele det, sådan, så det ikke ligger i lag. Og her skal man altså være lidt grundig. Der er ikke nogen, der har sagt, at rodfrugtfritter, når de skal være, de ultimative. Det er altså ikke noget, der bare lige, man lige får lavet. Man skal lige koncentrere sig, for det bliver helt perfekt. Og det kan godt være, at jeg sjusker lidt mere, hvis det kun var til mig. Men nu er der så lige to nørder, der også skal smage sig. Og så er det den anden side her. Hvis det nu er, at man ikke har tid til det der med at blanchere, og at det lige står i en gryde, og frem og tilbage, og dørslag alt muligt, så der er et lille snydetrik, man kan bruge. Det bliver altså ikke helt lige så godt, men det kan lidt det samme. Og det er, at man ligesom bare får skyllet og skåret dem, og så puttet dem i pose med olie og sit krydderi. Og så når man så putter dem ind, så kan man starte med at lægge et bagepapir ovenpå dem. Altså når de er helt rå, uden de er blancheret. Og så lige de første 10 minutter eller sådan noget, der kan de lige stå med et bagepapir, for så kommer der også lidt damp ind under, vandet kan ikke slippe væk. Det holder faktisk temperaturen lidt nede, og på den måde får man sådan lidt den samme effekt af det der blanchering, jeg lige har lavet. Men så bliver det jo ikke de ultimativt bedste rodfrugtsfritter. Men nogle gange skal man også huske at gøre det lidt nemmere for sig selv. Så det er sådan en lille hack, man kan bruge. Jeg tør ikke hacke noget som helst til det andet, end at gøre det fuldstændig perfekt. Og ja, det skal i ovnen, jeg tænker ved 180, mellem 180 og 200 grader, afhængig af hvor god din ovn er, hvad den kan. Varmluft. Og så cirka 35 minutter. Jeg tjekker lige efter 25, så om jeg skal skrue en my op eller en my ned, når vi kommer lidt til. Men jeg går lige i kælderen. Altså, min ovn står jo altid i kælderen. Meget praktisk, ikke? Når man skal tilberede mad, som for eksempel sådan nogle pastinakker her, så er temperaturen ret vigtig. Og det har vi et lille forsøg, vi kan bruge til at vise det her, fordi vi har nemlig tre oliebad, hvor vi kan styre temperaturen ret præcist. Det herovre, der er olien 110 grader. Her, der har vi et på 150 grader. Og til sidst et på 190 grader. Så nu vil vi prøve at give en flok pastinakker lige lang tid i de her oliebad, og så skal vi se, hvad forskel der er på dem. 3, 2, 1. Okay, allerede nu kan man godt se, at der er en forskel. Ingen bobler. Lidt bobler. Mange bobler. Nå, jeg tager tid på dem. Godt. Hvad skal vi have? Jamen, ja, mit bud er 9,5 minutter fra nu. Okay, så er det utroligt vigtigt, hvis han er på præcis samme sekund. Det er der ingen tvivl om. Herovre ved de 110 grader, det er jo stort set samme temperatur, som de pastinakker Gorm, han havde kogt. De er jo kogt i vand, så det er ved 100 grader. Så det er cirka det samme, vi forventer herovre. 150 grader varm olie, det er altså tættere på, sådan, hvad man normalt gør i en ovn, fordi der er altså forskel på, om man tilbereder ting i en ovn eller i olie. Olie er bedre til at overføre energi til maden, end den varme luft i ovnen er. Ja, det er også derfor, at man kan godt sidde inde i en sauna med 90 grader varm luft. Men det gør altså rigtig, rigtig nas i sin hånd, hvis man stikker den ned i en gryde med 90 grader varmt vand. Fordi væske som vand og olie er meget, meget bedre til at overføre energi, varme til ting, end luften er. Derfor har vi også en idé om, at den her olie herovre, der er 190 grader, det er jo sådan en meget normal ovntemperatur. Den er også hård ved vores pastinakker. Ja, det tror jeg. Nu skal vi bare vente 8 minutter mere. Noget af den stil.
Så er der gået 25 minutter. Nu tjekker vi lige, se hvor langt de her rodfrugtsfritter er. Sådan her. Det var lige den første. Ja, altså de er jo ikke færdige. De er lidt for bløde, og der skal lige ske lidt mere. Men de bliver altså rigtig, rigtig flotte. Lige om lidt. Og så kunne jeg godt lige finde på, måske lige... Det er forsigtigt, jeg prøver lige at ryste dem. Og det gør jeg simpelthen fordi, at hvis det skal være de ultimative fritter, så skal, det jo, skal jeg lige prøve at se, om jeg kan forvente dem lidt, så den side, der lå nedad, det kommer lidt opad. Og nu gider altså ikke stå og vende hver enkelt en med et pincet, men jeg kunne godt lige ryste dem lidt rundt, og så fordele dem igen. Igen, så de ikke ligger i bunker og ikke rører ved hinanden for meget og alt det her. Og så har jeg i hvert fald forventet nogle af dem. Så jeg tror bare, jeg kører videre. Jeg har 190 nu, og jeg kører videre med den temperatur 10 minutter mere. Så tror jeg faktisk, det bliver helt perfekt. Og så glæder jeg mig lige til at få dommen fra Emil og Kåre, om det er de ultimative rødfrugtsfritter. Det tror jeg, det bliver. Nå, hvad siger du til det, Kåre? Det begynder at nærme sig. Ja, det gør det altså. Skal vi begynde at prøve at tage dem op? Lad os prøve. Så tager vi lige og løfter okay. Op her, så vi lige kan... Sådan der. Sådan der. Godt. Og de sidste herovre. Sådan. Der er ingen tvivl om, der er en forskel, når man kigger på de her tre tallerkener. Ja, det må man bare sige. Dem herovre, de er altså, de ligner jo faktisk mega meget de kogte. Ja, lad os lige prøve at smage. Ja. Du får den der. Får den her. Faktisk lige knap færdig. Kommer man godt mærke, at de er blevet tilberedt. Ja. Mm. Men det var i de her cirka 110 grader. Ja. Så det er ligesom en kogning i vand. Det, der sker, er, at vi går ind og ændrer på stivelsen inden i dem. Ja, blandt andet stivelsen, der påvirker. Altså, man kan se, at de er blevet bløde. Og det er fordi, sådan noget stivelse, for eksempel stivelsen, det er pakket ind i sådan nogle korn normalt. Og de bliver altså de bliver ødelagt, de her stivelseskorn. De sprænger, og stivelsen ændrer form. Det er derfor, kartofler, pastinakker og alt muligt andet bliver blødt. Det er en af grundene til det. Det ændrer konsistens, når vi tilbereder det. Vi er herovre, vi tilbereder det ved kogning. Mm. Så er dem i midten. De har fået noget mere farve. Mm. Der er virkelig sket noget med de her pastinakker, der har været 150 grader varm olie. Man kan se, at de har fået en brun farve. Og man kan smage det. Mm. Den her bruning, den kommer fra flere forskellige ting. For eksempel de sukkerstoffer, der er herinde, de er begyndt at karamellisere. Og det er altså virkelig noget, en af de ting, der giver en smag. Ja, udover sukkerstoffer, så er der jo altså også proteiner. I sådan nogle pastinakker her, proteiner består af noget, der hedder aminosyre. Og aminosyre og sukker, det kan også reagere, når det kommer op på den her temperatur omkring 150 grader. Det er noget, der hedder en Maillard-reaktion. Og den giver altså også nogle ret lækre smagsstoffer. Og den her brune farve, det er karamelstoffer. Og det er den her Maillard-reaktion, der giver os farve og smagsstoffer. Når vi kommer op omkring de her 150 grader, så begynder den her reaktion at gå sådan rimelig hurtigt, så den giver altså en smag til maden. Og det er en altså stor smagsforskel, der er herovre, hvor vi har fået gang i karamelliseringen og Maillard-reaktionen. Den her bruning af dem. Og så kan man sige, ved 150 grader, der fik vi den her, de her gode smagsstoffer. Hvad sker der så ved 190 grader for vores pastinak? Der er i hvert fald, blevet tilberedt. De er blevet bløde, de er blevet kogt. Og vi har også fået gang i noget bruning. Ja, så der har også været karamelliseringsreaktioner og Maillard-reaktioner. Lad os prøve at smage på det. Ja, de smager brændt. Det er sådan, at herovre, hvor vi har fået den her forkulning, brændningen, der bliver faktisk også dannet noget, der hedder akrylamid. Og det er en af grundene til, at man ikke skal spise mad, der ser sådan ud, fordi det er ikke særlig sundt for os. Så man skal ikke have for meget temperatur heller på sine pastinakker. Eller alle mulige andre grøntsager. Ja, fordi det afhænger af, hvilken type grøntsager man har. Hvad for nogle stoffer, der er i det, når man skal tilberede maden. Så man kan heller ikke bare gå ud fra, at når nogen vil tilberede kartofler på den ene måde, så kan man gøre præcis det samme med pastinakker og med selleri og så videre. Fordi hvis der er mere eller mindre vand, mere eller mindre syre, så er det noget andet. Så det er en god idé at holde øje med sine grøntsager, og også følge en opskrift, som en god kok, som Gorm for eksempel, har lavet. Ja, nu har dem der. Tror du ikke, han er ved at være der? Lad os håbe, Gorm. Ja. Har du fritter? Altså, jeg har fritter. Jeg har faktisk ikke kunne lade være med at lave rigtige fritter. Ej. Er de også frityrestegt? Det er frityrestegt og kartofler og dobbeltfritter. Må vi smage? Det må jeg gerne. Men så tænkte jeg også, at jeg ville prøve at lave nogle rødbrødsfritter lidt effektivt. Så jeg har bare lavet en ordentlig bjerg. Og det er jo gået sådan ikke så godt på toppen, og så dernede efter er det blevet. Og jeg tænker, herinde i, der er de rigtig kedelige. Ja, altså... I princippet har du nærmest lavet samme forsøg, som vi har, hvor vi ligesom har haft forskellige temperaturer ned igennem vores... Okay, det er så god, faktisk. Heroppe, altså, de ligner jo oppe i toppen, ligner de ret meget dem, vi har der. De har været i frityreolien ved 200 grader. Ja, lidt for længe. Lidt for længe, og så er der kommet den her brænkning, der ikke er særlig sund. Ej, den smager også dårligt.
Altså har du ramt nogen, som er blevet altså er den der effektive? Er der nogen du tror på? Lidt. Den her. Ja, ja. Er det ikke lidt den farve der? Chat på. Altså så er det jo helt nedenunder, fordi de har ligget på en. Ja, men jeg tænker det er sådan lidt derhen af, ikke? Ja. Ja. Og okay. Så er der vel noget inde i midten, der slet ikke har fået nok. Ja. Det er sådan lidt fæsen det her, ikke? De er bare kogt. Ja. Nå. Jeg tænker, det er derfor, at du ellers lægger dem ud i et. Ej, ja, det er jo ikke min ultimative fejl. Nej, altså, vi bad dig. Altså, de er de gode. De er voldgode, ja. men det er jo ikke ovenfritter. Nej. Og de andre, dem har jeg så altså inde i GoCook-mobilen, så der må jeg altså lige komme med ind. Skal vi noget smage på dem? Ja, det skal vi også have smage på, ikke? Yes. Så er mine rødfrugtsfritter klar. Og der er jo Fra ovnen. Ja. Og med ganske lidt olie, altså ikke sådan noget frityrehejs, men du ved, helt lavet, som man kunne lave hjemme i ovnen. Yes. Og jeg har lavet mit eget pomfrit krydderi, hvor der er paprika, så det er blevet lidt rødlige også. Det var sådan farven og snyder lidt, fordi jeg har givet dem ekstra lækkert, ikke? Så tænker jeg, vi skal smage. Ja. Det er en gulerod, tror jeg. Mm. Ja. Det er godt krydderi. Mm. Ja, ikke også? Ja. Ja, jeg har også lavet det. Man kan altså faktisk, man kan lave rigtig gode fritter i ovnen. Ja, man kan godt smage, der kommer de her. Smagstoffer. Ja, lige præcis. Der er kommet bruningen. Ja. Mm. Og det er også meget godt, man kan lave det godt i ovnen, fordi sådan noget frityreolie der, det kan måske også godt være lidt farligt. Ja, eller men man skal ikke lave det, uden man lige har en voksen med i hvert fald. Nej, og specielt, hvis det går galt, så kan det faktisk gå rigtig, rigtig galt, og vi har tænkt os at lade det gå galt. Hvor galt kan det gå? Det er det, vi skal se nu. Er det rigtigt? Udenfor. Ej, hvor fedt. Er ikke ind i bussen. Nej, tak. Yes. Udenfor. Ja, tak. Gorm, her der har vi en frityregryde, der er blevet for varm. Ja, det må jeg sige. Der skulle man have stoppet lidt før. Ja. Det er virkelig, virkelig skidt, og det er farligt. Ja. Og det, man aldrig må gøre, det er at hælde vand i sådan en gryde. Det har vi tænkt os at gøre om lidt. Ja. Det man skal gøre, det er at kvæle ilden. For eksempel ved at tage et passende låg. Og man kan prøve med et passende låg, eller skal man bare komme væk og finde en voksen. Ja. Men nu prøver jeg bare lige forsigtigt her og lægge låget ind på. Der. Sådan der. Det kvæler det faktisk. Og så er det bare at gå væk fra den. Så er det gå væk og lade det køle ned. Helt sikkert. Men det er jo ikke det, vi vil gøre nu. Nej. Vi vil i stedet for prøve at slukke det med vand. Det er så varmt, at det selv antænder. Og det er derfor, man skal vente til at tage det ud af til det køle. Lige præcis. Men hvis du kommer med mig lidt længere bagud, Gorm. Ja, okay. Fordi Emil han har en lang kyllingepind, så han kan sidde på afstand og hælde vand i. Ja. Er du klar, okay. Gorm? Ja, jeg er klar. Er du klar, Emil? Jeg er klar. Godt. Så er det klar? Ja. Så tæller vi ned. 3, 2, 1. Det er det der, man aldrig må gøre. Den er heller ikke slukket endnu. Nej, lige præcis. Nej. Og hvis man har gjort det her indendørs, har det været forfærdeligt. Ja, fuldstændig. Altså, vandet kommer jo ned i meget varm olie, så koger det jo sindssygt hurtigt. Ja. Og kaster al olien op i luften, så kan det brænde sig. Og så får det masser af ild, og så kører det bare. Lige præcis. Ja. Det er virkelig farligt, sådan noget frityreolie. Ja, så det skal kvæles. Det er nærmest krøllet håret på armene. Det kan lave gode pomfritter, men er møghamrende farligt. Ja. Hold nu op, hvor er det vildt. Det er bare ret vildt, sådan en oliebrand. Altså, og pænt farligt. Ja, det lader vi lige være med. Yeah. Men udover det, så tak fordi, at I kiggede med. Jeg håber virkelig meget, at jeg har lært noget mere om hjerteffekt. Og om hvordan man laver de lækre, lækre ovenfritter. Ja. Stik os meget gerne et like og tryk på abonner. Ja, ved du ikke nok. Det vil være så dejligt. Wow.